synes du om quizzen? Den var meget grundig, meget gennemarbejdet. Ja, men jeg synes, det er en fantastisk quiz, og man bliver altid udfordret. Det er en rigtig fed quiz. Der er sådan alle sværhedsgrader, men den taler lidt til nørden i, når man er til musik og film og tv. Der er noget for enhver smag, både hvis man er tv- og filmfan. Den hedder Sandt eller Falsk. Jeg ved ikke lige, hvorfor det var, at der skulle billede af Nikolaj Coster-Waldau ind. Jeg vil sige, sidste runde vi havde, der var det faktisk, der snakkede vi om på vores hold, at det var meget nemt i starten, første halvdel, og så var det utrolig svært bagefter. Men sådan er det jo. Nogle runder er svære, nogle er lette. Fjerde spørgsmål, og nu ved jeg, hvorfor det var, jeg havde Nikolaj Coster-Waldau på. Fjerde udsagn lyder som følger. I de første 5 sæsoner af Game of Thrones har Nikolaj Coster-Waldau, som spiller Jaime Lannister, optrådt i flere afsnit end Kit Harington, som spiller Jon Snow. Den her kører vi ud. Nej, men der er 24 afsnit. Den kører de 4 eller 5. Der er nogle rigtig svære spørgsmål, men så er der indimellem er der også nogen for os, der måske ikke er helt så nørdede, så vi også lige kan føle, at vi er med på vores hold. Vi var ret stærke på nogle af kategorierne. Hvad mindre han er venstre hånd, selvfølgelig. Ja. I en filmrolle instrueret af Clint Eastwood, det er rigtigt nok, og det var i J. Edgar, at han havde med. Jeg tror, vi på vores hold satser vi altid på en top 4 placering. Det tror jeg, vi har okay chance for i dag. Det vil sige, at vi på en anden plads med 78 point har How the Quiz Was Won.